Velkommen til Vigtigt med Mikkel Rask. Jeg er Mikkel Rask, og det her er Vigtigt. Ugens tophistorie: Thailands konge er gået i karantæne på et tysk hotel med 20 elskerinder. Kongen møder kraftig kritik fra ca. 4 milliarder misundelige mænd og lesbiske. Også kansler Angela Merkel udtaler, det er uhørt. Folk plejede at tage fra Tyskland til Thailand på sexferie. Cykelrytter Jakob Fuglsang er tvunget til at gå ned i løn på grund af coronakrisen. Han udtaler, nu er jeg nødt til at sælge min bil. Hvordan skal jeg så komme på arbejde? Kendisfrisør Dennis Knudsen opfordrer folk til at klippe sig selv derhjemme. Det kan han selvfølgelig også sagtens sige, fordi han er frisør. Tak Dennis. Jeg havde page før. Bilsalget i Danmark styrtdykker under krisen. En amerikansk ekspert udtaler, seriøst? Køb danskerne biler før med de afgifter? Han sagde det bare på engelsk. Højskolesangbogen ligger til gengæld for første gang på Arnold Busks bestsellerliste. En bog, der ikke kom på listen i denne uge, Helle Helles nye I Love Coronavirus. Blomsterhandlere er nogle af de få, der tjener godt under krisen. Andre virksomheder vil nu lære af blomsterhandlernes succes ved at bryde ind hos blomsterhandlere og tage deres penge, når de har så mange. Og så vil en ny lov give dobbelt straf til forbrydelser relateret til coronakrisen. Til gengæld vil drab blive sat ned til en uges straf, fordi vi simpelthen er så glade og taknemmelige for at høre om noget, der ikke er relateret til coronakrisen. Tour de France skal muligvis i år køres uden tilskuere i vejkanten. En skuffet tidligere tilskuer siger, øv, det var ellers så sjovt. I 5 sekunder, så stod jeg bare lidt der på bølandet i Frankrig. Og så har et ægtepar fra Randers ifølge BT skilt 2 havørne ad, som var ved at slå hinanden ihjel i en drabelig kamp. Endnu ved vi ikke præcis, hvad ørnene sloges om, men en af dem blev hørt skrige, nej, jeg vil ikke se Tiger King, bare fordi alle andre ser det. Og så er Danmarks dyreste hus til salg for hele 75 millioner kroner. Sælgeren siger dog, at han er villig til at forhandle, for 500 kroner oveni kan du få græsslåmaskinen med. Dansk Kørelærerunion klager nu over, at digitale teoriprøver stadig ikke er klar efter 10 års udvikling. Rigspolitiet anerkender, at man ikke har fulgt med tiden, og lover, at fra næste år vil både teori- og køreprøver foregå udelukkende i spillet GTA. Og så kræver Skat 750 millioner kroner af advokatfirmaet Bech Bruun for deres rolle i udbytteskandalen. Firmaet er dog ikke bekymret, siger en talsmand og uddyber, det tab dækker vi hurtigt. Vi har en fed fidus med de der hjælpepakker, som... Åh nej, jeg har sagt for meget. Carlsberg lancerer ny øl i anledning af dronningens 80-års fødselsdag. Den nye bryg vil bestå af alt det øl på deres lager, som er over sidste salgsdato. Og til sidst, Niklas Bentner og Burhan G. er blevet venner ifølge BT. Venskabet opstod, fordi de har det til fælles, at ingen af dem spiller for en professionel fodboldklub. Det var alt for Vigtigt med Mikkel Rask. Vi ses.